Haha, der var du, mand. Ja, så. Hvad er det? Okay, nu er det ikke på tide, at jeg lige skal være DJ her. Nu. Babu, babu. Der er en flaske, vi skal sluge. Jeg er lidt efter dig. Unge mennesker nu til dag. Præcis. Motherfucker. Er du helt seriøst, at det er nogle løverkælling? Fair nok, så kommer vi bare der. Man går så galt i byen. Haha. Hvad skal vi lige? Jeg slår. Hvad sker der her? Forsvind, partyprins. Skal jeg gå? Nu kan... Hjælp mig. Så kan jeg se fucking kælning igen. Hvad så, dreng? Men det er længe siden. De dreng, dem går du ikke galt i byen med. Slap nu lige lidt af, Agner. Jeg ved sgu alt. Jeg er Steffen fra Stævn, så jeg er en partyprins. Wow! Jeg har ikke tillid til hende, Kiran. Når jeg kommer med bus med gønner på dig. Opfør dig pænt, Luca. Ej. Lyver overalt. Partyprinsen, kom take me to the party. Party. Jeg er for kendt til det her sted. Men bare du kan hjælpe. Ingen dyr kan ikke måle sig her. Party rock is in the house tonight. Her, det er der.